Goddag og velkommen til maskinrummet. I dag skal vi høre en dampmaskine fra Stork & Hengelo. En 2-cylinder dampmaskine fra 1880. Og det første vi gør, når vi skal have sådan en motor starte her, det er at vi lige sørger for at der er smørolie i vores smøreglas. Og der er lige fyldt op til den demonstrative opstart her. Også på den næste og den aller sidste herover. Så skal vi bare sørge for at de aktiverer os. Så vi åbner op for toppen. Og for nummer 2 her. Og for den sidste. Sådan der. Og nu er det jo en dampmaskine. Men vi bruger ikke damptryk. Damp, det skal man jo respektere og beregne. Ellers så kan det jo hurtigt gå galt. Vi skulle jo nødt have, at vi kommer til at ligne nogle pillede rejer og kogte hummer her på maskinrummet. Så vi bruger lufttryk i stedet for. Så vi skal bare åbne op for udtaget heroppe. Sådan der. Og så skal vi bare over på svinghjulet her. Sådan der. Så kører den. Lad os dykke nærmere på detaljerne.